Lauke. Er du fuld? Nej. Hvad? Nej. Hvad er du? Hvad? Hvad er du? Er du fuld? Nej. Er du træt? Nej. Er du frisk? Er du helt oppe at køre? Du ser faktisk rigtig meget oppe at køre nu. Det ligner faktisk en, der har lyst til at give den voldmeget gas til langt ud på natten. Det er godt. Det er ikke svært, hvis du sover allerede nu. Så det er en, der har lyst til at give den gas. Lauke? Det er det, der klokker.